ser da godt. Under vand. Nej, Bodil. Mit abonnement, det bliver bare højere og højere. Du ved godt, jeg havde jo først 15, så satte de det op til 20 jo, altså sådan gratis, ikke? Ja. Nu er de sat det helt op til 50 gigabyte, jeg kan have om måneden. Okay. Og 15, de har bare steget det fuldstændig. Det er fedt. Nej. Og så har jeg jo også gratis EU og lande og sådan noget ringe. Sådan noget. Ej, der var den god til. Okay, så. Okay, så. Og der er lige ved siden af der Bodil. Ej, hvor hun dejlig, når hun svømmer rundt. Der er sådan lidt blodstien over hende, ikke? Ja. Hvad man ikke gør for sin yndlingsbold. Ja. Som vejer 880 kilo, fordi den er fyldt med vand. Det var da utroligt, som den bliver ved med at lande på midten, hva'? Hvad, har du også været en tur nede i det? Ja. Altså, Jeg sådan tog kun, vildt ja, jeg tog bukser og hele lortet af, og så stak jeg benene ned, men og så havde jeg sådan en lang pind, men der er jo slet ingen bund. Jeg kunne slet ikke mærke bunden.